i timen. Og til sidst så har vi hopbanen, og her gælder det om selvfølgelig rigtige vinkel. Hvis man er uheldig og rammer ind i siden, ja, så er den skærmet sådan, at man glider af, men man kan godt komme alvorligt til skade, hvis man ikke har fuld kontrol. Der skal man op over en flade, der er 6 meter lang, og hoppet, når det er højst, er for seniorerne, for herresenior, 1 meter og 80 centimeter, og de bedste danskere kan vel springe eller hoppe omkring 40-45 meter. Ja, de ski, der benyttes, er lidt ejendommelige. Der er lavet mange raffinerede ting med dem. Det er jo som i alt andet idræt også her materiale, der bliver bedre og bedre, for at idrætsmanden også kan blive god. Og den ski, der er nærmest mig her, det er en hopski, og i hop, der har man 2 ski på. Og ja, hvad er længden? Den er vel lige noget over 1 meter, og bredden er cirka 25 centimeter. Og så kan man spænde sig fast her. Og så har vi en slalomski, og det er efter samme system, den er noget mindre. Og hernede har vi så en trækski, som, ja Henrik, hvorfor er den mindre end de andre? Ja, det er jo kendetegnet med kunstløb eller træk, at man laver en masse vendinger i de 40 sekunder, man har til rådighed. Og det er helt umuligt at gennemføre på så store ski som hop og slalomski. Den første disciplin, vi skal i gang med, er kunstløb. Det betegnes også som trikløb, men vi holder os nu til det danske ord kunstløb. Og der skal vi se 2 gennemløb af 20 sekunder. Og vi starter med dameklassen. Der er 3 deltagere i finalen, og den første, det er Lene Møller, som nu står ud på sine ski på vej ned til trækbanen. Og så gælder det altså om inden for 40 sekunder om at lave så mange variationer som muligt. Det kan være variationer på 180 grader, 360 grader, 540 grader, 720 grader. Der er faktisk masser af muligheder, men det er en af de sværeste discipliner. Og i den indledende runde er det ikke blevet til så mange point for Lene Møller. Det er faktisk kun blevet til 470 point. Og når hun nu kommer ned, så vil 2 røde bøjer markere, hvornår hun kan sætte i gang med sin øvelse. Og det skulle ske nu. Og her ved siden af mig sidder min medkommentator Henrik Kjelland, som vil fortælle, hvad det er, vi ser nu. Ja, det Lena startede med, det er 180 graders vendinger, hvor hun kombinerer det med inde i kølvandet og ud over kølvandet. Og hun fortsætter med 360 graders vendinger. Og nu hørte vi, at der bliver fløjtet. De første 20 sekunder er gået, og man må nok sige, at de er gået godt i hvert fald, fordi hun har holdt sig oven vandet. Det så ganske sikkert ud af. Og så bliver hun trukket ned, og så laver båden en drejning, og så kører hun banen igennem den anden vej, nemlig herned mod dommertårnene. Og der er i alt 5 dommer. I båden sidder blandt andre en dommer, der skal tage sig af fart og retning. Han skal kontrollere, at det går rigtigt til. De fleste foretrækker en fart af 25 km i timen, men det er valgfrit, hvilken tempo man vil have. Og linen, ja, hvad er den? 13-14 meter. Og det er også alt efter dygtighed. Kan man sige, Henrik, at jo længere linen er, jo lettere er det? Nej, det kan man sådan set ikke. Det, der er afgørende for linelængden og hastigheden på båden, er løberens vægt og højde. Det Lena er startet med nu, er en 180 graders vending, hvor hun gør klar til at lave en step, en såkaldt step, hvor hun løfter det ene ben over linen. Og den lykkes også. Hun fortsætter med sideglidninger og lægger nu an til en 360 graders vending over kølevandet. Lene smider nu skien for at fortsætte nogle af de samme øvelser på én ski. De giver mere på én ski, simpelthen fordi det er mere vanskeligt at foretage de øvelser på én ski. Ja, om ikke andet, så giver det da i hvert fald en dukkert, men spørgsmålet var, om hun var uden for de 20 sekunder, om hun kan lave det der, uden at det trækker fra i karakter. Det er svært at høre herfra, men det så ikke ud til, at hun fik den sidste øvelse med i hvert fald. Og vi har den i langsom gengivelse, og hvad er årsagen til, at hun må ned og ligge her? Ja, man ser lige før hun foretager øvelsen, at hun ikke giver nok efter i benene, og det vil sige, at hun får bagvægt allerede fra starten af øvelsen af. Og så går båden over for at hente finalens sidste deltager, Lisbeth Højer, og jeg må jo nok sige, at
Lisbeth Højer, det er også Lisbeth Grabowski. Men Lisbeth Grabowski har valgt at stille op under sit ungpigenavn, og det vil hun jo også gøre fremover. Og det er jo hendes sidste danske mesterskab. Efter europamesterskaber og verdensmesterskaber lægger hun Danmark bag sig i kølvandet og tager til Sydafrika, hvor hun har planer om at oprette en vandskiskole og hele taget gøre noget for vandskiløberne i Sydafrika. For dem er der mange af, men de savner instruktører, gode instruktører, og det er den 30-årige Lisbeth Højer. Hun har den danske rekord i kunstløb med 3.140 point. I går i det indledende scorede hun 1.830 point, og det var væsentligt under, hvad man kunne forvente, men Lisbeth understreger, at kunstløb er hendes svageste disciplin af de 3 discipliner. De 2 andre er jo slalom og hop. Og her er hun så på vej ned mod banen, og om et øjeblik begynder hun sine trick. Ja, Lisbeth startede med en svær øvelse, en 360 graders vending over kølvandet. Og de vendinger, vi så der, det var såkaldte back-to-back-vendinger. Det vil sige, at hun vender om og står med ryggen til båden, og så laver hun 360 graders vendinger. Den laver hun 2 af. Det er en øvelse, der er forholdsvis svær, men giver mange point. Og hun er jo heller ikke bange for at tage det ene ben over linen. Det giver vel også en god score. Der er i hvert fald klap for publikum, og uden at forklejne de 2, vi har set indtil nu, så kan man i hvert fald godt se, at der er stor forskel. Og man kan også fornemme de mange timer, der ligger forud for at nå så høj en standard, som Lisbeth har. Hun har været vandskiløber i 14 år. Jeg vil tro, at Lisbeth i sit første gennemløb har scoret omkring 1000 point. Og man kan se, at Lisbeth har foden i linen. Det var en af de dyre. Hvordan er det, når man får foden i linen? Og der kan jo altså ske det problem, at man kommer i klemme. Er der så nogen, der kan kappe linen? Så har man en udløser på i båden, og der sidder løberens holdkaptajn og er klar til at kappe linen. Det øjeblik, løberen er på vej til at falde. Og vi ser netop, hvad der sker her. Men selvom det bliver til en dukkert til Lisbeth, så er det altså også blevet til et dansk mesterskab, for alene på det første gennemløb har hun scoret point nok til at sikre sig damernes mesterskab i kunstløb. Ja, helt afgjort. Og vi er så i gang med herrenes kunstløb. Her er der 7 mand i finalen, og vi skal prøve at kigge på nogle af de bedste. Og den første, der skal forsøge sig, det er Poul Refstrup fra Holte Vandskiklub. Og jeg siger nok ikke for meget, men det kunne godt minde lidt om et klubmesterskab. Af de 7, der er i finalen, er de 6 fra Holte Vandskiklub. Den 7. er fra Vestegnens Vandskiklub. Han hedder Lars Arp Hansen. Og Poul Refstrup er 32 år, og han har været vandskiløber i 19 år. Og det var så det første gennemløb, hvor han kom sikkert igennem. Hans bedste resultat er 2.610 point i trick. Og i går der scorede han 23 point i indledende. I går, ellers nogle tider bliver også lavet bagefter, men de ser langt bedre vandski, hvis man går derover og går ud i trækbanen og går ude på sommerskoven hernede under det. Så jeg vil henstille, at man trækker det over til publikum, hvis man virkelig kunne tænke sig, at det godt vil til. Det vi ser i langsom gengivelse nu er step over kølvandet. Og så har vi ham på vej ned mod anden gennemløb. Og det ser ud til, at Poul lægger ud med en 360 graders vending. Fortsætter med sideglidninger. 180 graders vendinger.
og 180 graders vending over kølvandet. Og Paul har gennemført sit program, som er meget, meget sikkert, som han har præsteret utallige gange. Og det gør han bare, at det mange år efter han har begyndt, stadigvæk kører et stabilt og godt program. Det er ham, der står på broen nu. Og her har vi så Lars Arp Hansen, og til forskel fra de andre, så er han medlem af en helt anden klub, en Holte Vandskiklub, nemlig af Vestegnens Vandskiklub, der netop holder til her på Vallensbæk Sø. Lars Arp er 31 år og har dyrket vandskiløb i en halv snes år. Og han har så højt et pointtal som 4760 point, og det er nogle point, han har opnået i år ved et stævne i Finland. Og før han startede, spurgte jeg ham om hans vandski-ambitioner, og han svarede, at jeg tager det, som det kommer. Og det kan man jo også gøre, når man er ungkarl, som Lars Arp Hansen er. Hans andre interesser er jagt og fiskeri og gamle biler. Han opnåede 4400 point i den indledende konkurrence i går, så han er et meget godt bud på en sølvmedalje. Og med de øvelser, han gennemfører nu, er der ikke nogen tvivl om, at han er en hård konkurrent til Lars Schaap, som vi så før. Og hans første gennemløb er i hvert fald lige så overbevisende som det, vi så. Er vi enige om, at de alle sammen har samme fart på båden? Altså omkring de der 28 kilometer? Stort set, ja. Nu er det kendetegnet for de 3 sidste løber, vi har set, at de har stort set samme højde og samme vægt. Og derfor vil de antagelig også have samme hastighed og linelængde. Har han nogen fordel frem for de andre, forstået på den måde, at han kan træne her på denne sø hver dag? Eller er det sådan set lige meget? Det har ikke nogen betydning generelt i kunstløb, for der er ikke nogen bane, man skal løbe efter. Det man kan sige, der er et kølvand efter båden. Men den båd, vi løber efter, det er den samme, som de for eksempel også har i Holte. Så det er samme kølvand. Og det er Lars startede med, det var en 540 graders vending med foden i linen. Ja, det er der kan ske uheld, hvis den bliver viklet om benet. Meget let, og så kan man slå sig, hvis udløsningen ikke kommer i tide. Den øvelse der er også meget farlig, eller ikke meget farlig, men man kan slå sig. Og det her ser ud til at blive meget spændende, for Lars har også gennemført sit program helt perfekt. Ja, det kan være, at det bliver muligt at fremkalde nogle resultater på skærmen, inden vi skal se den sidste løber, storfavoritten Henrik Ehrenreis fra Holte Vandskiklub. Det er meget bedre at trække over i grønnesvingen over langs med søen, så har man for det første et langt bedre udsyn.